Kære HB-medlemmer, nye, gamle, kære observatører. Det er et godt journalistisk princip at komme med nogle rigtige nyheder. Sådan nogle nyheder, man ikke har hørt noget som helst om før. Sådan en rigtig afsløring. Og det er lige præcis, hvad jeg vil. Jeg vil komme med en afsløring. Jeg vil nemlig afsløre for jer, hvad svaret er. Det rigtige svar er på journalistens nytårskrises spørgsmål nummer 15. Og hvis I ikke kan huske det, så lyder spørgsmålet sådan her. Ifølge HB-medlem René Simmel er DJ til Sydlandet parat til at gå langt for at kapre medlemmer. Han frygter, at det næste bliver en jule-CD på tysk, indsunget af næstformand Fred Jacobsen. Det er jo mig. Bliver det til noget, lyder spørgsmålet. Jeg kan afsløre, svaret er ja. Og 1, og 2, og 1, 2, 3. Alle Jahre wieder kommt das Christuskind auf die Erde nieder, wo wir Menschen sind, kehrt mit seinen Segen ein in jedes Haus, geht auf allen Wegen mit uns ein und aus. Steht auch mir zur Seite, still und unerkannt, dass es treu mich leite an der lieben Hand. Stille Nacht, heilige Nacht, alles schläft, einsam wacht, nur das traute, hochheilige Paar. Holder Knabe in lockigem Haar, schlaf in himmlischer Ruhe, schlaf in himmlischer Ruhe. Stille Nacht, heilige Nacht, Hirten erst kundgemacht, durch der Engel Halleluja, tönt es laut von fern und nah. Christ der Retter ist nah, Christ der Retter ist nah. Stille Nacht, heilige Nacht, Gottes Sohn, oh wie lacht, lieb aus seinem göttlichen Mund, da uns schlägt die rettende Stund. Christ ist deiner Geburt, Christ ist deiner Geburt. Am Weihnachtsbaume, da hängt eine Pflaume, wer hat sie denn da hingehängt? Das war mein Bruder, das dumme Luder, der hat die Pflaume da hingehängt. Am Weihnachtsbaume, da hängt eine Pflaume, wer hat sie denn da hingehängt? Das war mein Bruder, das dumme Luder, der hat die Pflaume da hingehängt. Und jetzt, liebe Freunde, wollen wir ein Gedicht vortragen von dem bekannten norddeutschen Dichter Theodor Storm aus Husum. In moderner Form. Klaus? Von draußen vom Walde komme ich her. Ich muss euch sagen, es weihnachtet sehr. Dann überall auf den Tannenspitzen sah ich goldene Lichtlein sitzen. Und oben aus dem Himmelstor sah mit großen Augen das Christkind hervor. Und wie ich so streuchte finsteren Tann, da rief mich mit heller Stimme an: Knecht Ruprecht, rief es, alle Gesell, hebe die Beine und spute dich schnell. Die Kerzen fangen zu brennen an, das Himmelstor ist aufgetan,
Alt und Junge sollen nun von der Jagd des Lebens einmal ruhen. Und morgen fliege ich hinab zu Erden, denn soll ja wieder Weihnachten werden. Ich sprach, o lieber Herr Christ, meine Reise fast zu Ende ist. Ich soll nun noch in diese Stadt, wo es eitel gute Kinder hat. Hast denn das Säcklein auch bei dir? Ich sprach, das Säcklein, das ist hier. Denn Äpfelnuss und Mandelkern essen fromme Kinder gern. Hat denn die Rute auch bei dir? Ich sprach, die Rute, die ist hier. Doch für die Kinder nur die Schlechten. Die trifft sie auf den Teil, den Rechten. Christkindlein sprach, so ist es recht, so geh mit Gott mein teuer Knecht. Von draußen vom Walde komme ich her. Ich muss euch sagen, es weihnachtet sehr. Nun sprecht, wie ich herinnen find, sind's gute Kind, sind's bøse Kind. Og så er der naturligvis kreditering. Vi har sunget en tysk julesang, der hedder Alle Jahre Wieder. Den er skrevet af Wilhelm Hay. Han har derfor skrevet melodien til den. Han levede fra 1789 til 1854. Og teksten var af Friedrich Schilcher. Og han levede fra 1789 til 1860. Stille Nacht, Heilige Nacht, det er en sang, der er skrevet af Josef Mar, og han skrev den i 1818, og samme år kom der også musik til. Og det var Franz Gruber, der har komponeret melodien Stille Nacht, Heilige Nacht. Vi har hentet melodien, teksten og grebene til Claus' guitarspil, har vi hentet fra en hjemmeside, der hedder guitarrehamburg.de, og copyright, det er Christian Moritz. Og det glemte jeg selvfølgelig også at fortælle om. Hvor har vi så hentet historien Alle Jahre Wieder? Jamen, der har vi hentet både tekst og musik, har vi downloadet fra hjemmesiden, der hedder weihnachtsseiten.de. Vi sang også en sang, der hedder Am Weihnachtsbaume, der hængt med Pflaume. Det hedder den ikke rigtigt, den sang. Den hedder jo Am Weihnachtsbaume, die Lichter brennen, så det var en tekst, der var fri efter, hvad jeg kan huske fra min ungdom. Og det er en julesang, der stammer fra Thüringen, som jo ligger i det gamle DDR. Også den hjemmeside, også den tekst har vi hentet fra en hjemmeside, og det er guitarrehamburg.de, og copyright, det er også her, Christian Moritz. Så har vi nogle billeder hængende der bagved. Vi ved ikke præcis, hvem der er fotografen, men det er Ullas familie. Jeg tror faktisk, det er Ullas bedstefar, som har boet på New Zealand i rigtig mange år. Og familien der. Han er forresten, han var snedker, så han har lavet det her sætol. Meget flot. Så var der digtet, og det fortalte jeg om. Det var jo Theodor Storm. Theodor Storm var en meget kendt tysk digter. Det er i hvert fald noget, vi tæskede igennem i skolen. Vi har gået i tysk skole. Theodor Storm var en meget kendt digter. Han boede ikke særlig langt syd for grænsen i Husum. Skrev mange spændende historier, uhyggelige historier om digegrever og stormfulde og det frådende hav og virkelig meget spændende. Så det var Theodor Storm fra Husum, der havde skrevet digtet von draußen vom Walde kom her. Og den fandt vi på en hjemmeside, der hedder, skal vi se, vi skal have det hele med. Den hedder www.kulturumsonst.com. Det vil sige, det er gratis kultur. Man kan hente med på den tyske hjemmeside kulturumsonst.com. Fantastisk spændende hjemmeside. Claus Iversen, Lamanten, med musikken, akkompagnementet. Og hvad mangler vi så? Jamen det. Hvem er du? Mit navn er Fred Jacobsen, og det er det.